Her har vi vores strømforsyning med 2 ledninger, som fører over til vores motor. Den motor har så en elastik rundt om sig, som så i vores tilfælde skal fungere som en drivramme. Elastikken den går så videre til en rund magnet, som hænger over en spole med en jernkerne i. I den spole der sidder der så 2 ledninger, som går over til vores pære. Ved siden af har vi så et voltmeter, som vi kommer til at bruge lidt senere. Nu skruer vi op for strømmen, og strømmen går så igennem ledningerne og videre til motoren. Den motor får så vores elastik til at køre rundt, og den får dermed også vores magnet til at køre rundt. Den gør så vores jernkerne i spole magnetisk, og dermed laves der strøm. Denne strøm går igennem ledningerne og videre til vores pære, som så lyser op på grund af strømmen. Ja, det er så den samme procedure som før, bare med en gul spole, altså en med kun 400 vendinger. Og det kan man så også se på pæren, at den ikke lyser så kraftigt, fordi at spolen den kun har 400 vendinger, og ikke 1600, som den forrige havde. Okay. Her der kan vi så se det samme igen. Der har vi bare en blå spole med 200 vendinger, og der kan man så se på pæren, at den overhovedet ikke lyser op på grund af det lave antal vendinger. Når magneten den drejer rundt, er det så skiftevis nord- og sydpolen, som passerer jernkernen. Det vil altså sige, at der opstår en vekselspænding i spolen, fordi at plus og minus hele tiden skifter. Her har vi så den samme opstilling som før. Vi har valgt en rød spole, på grund af, at den har 1600 vendinger og kraftigst. Vi kan så stadig ikke se, at pæren der lyser meget op. Oven på de 2 resterende ledninger har vi så sat 2 mere på, som går over til et voltmeter. Her kan vi så se, at vi har induceret en strøm på ca. 2,8 til 2,9 volt. Her kan man så se alle 3 pærer. Den første den er forbundet til den spole med 200 vendinger, den næste er til den med 400 vendinger, og den sidste det er til den spole med 1600 vendinger. Man kan så også se, at den sidste den lyser helt klart bedst op. Forsøget det viser altså, at når man bevæger en magnet tæt på eller inde i en spole, så opstår der induktion, det vil sige strøm eller elektricitet. Når man laver strøm på den her måde, så omdanner man mekanisk energi til elektromagnetisk energi.